Billeskov. På Vestfyn ligger den adelige hovedgård Billeskov, med rødder tilbage i sidste halvdel af 1500-tallet. Bygningsanlægget består af tre længer om en gårdsplads, med skoven som en slags fjerde længe. Den oprindelige hovedbygning blev opført i 1577 af Sten Bille, og siden 1777 har Billeskov tilhørt adelsslægten Vedel. I de seneste år har herregården imidlertid stået uden funktion, og ejeren, Bent Vedel, har derfor sat gang i et større projekt, der omdanner de tomme bygninger til et væksthus og samlingspunkt for mindre og mellemstore lokale virksomheder og for iværksættere. Den fredede hovedbygning er revitaliseret og bevaret næsten som den var. Og med respekt for fredningsværdierne bliver der blandt andet indrettet møderum og frokoststue. Mens hovedbygningen bliver stedet, hvor medarbejdere og virksomheder mødes på tværs, indretter man de delvis nyopførte staldlænger med kontorer. Lejerne vil være placeret midt i et enestående kulturmiljø og kan derfor bruge de historiske omgivelser som et kvalitetsstempel over for omverdenen.